God aften og velkommen til Sportnyt. Vi springer direkte til skandalen i cykelsporten, hvor Bo Boesen er blevet bustet med dopingmisbrug i cykelløbet Tour de France. Vi har interviewet ham, og her fortæller han så hans egen historie. Mit navn er Bo Boesen, og jeg vandt engang Tour de France. Jo, det var en stor tid dengang. Jeg husker, da jeg kørte over målstregen, og alle publikummerne hæppede. Jeg husker, jeg stod oppe på målbordet og modtog min pokal, mens folk piftede og var glade. Der var bare én ting. Jeg var ikke en ordentlig vinder. Jeg havde taget en doping. En ordentlig omgang faktisk. Der var ingen, der kunne køre lige så stærkt som mig. Ikke engang mig selv i virkeligheden. Jeg føler stadig skyld over det, og jeg har kun et råd til jer forældre. Start en kampagne i en lokale sportsklub, og lær jeres børn, hvor forkert det er. Og det var så alt for denne gang. Vi springer videre til vejret. Hej. I dag vil der være meget stor chance for sne, og det vil formentlig også blive overskyet. Tak for denne gang.